Velkommen til den anden video om fotokemi. Den her video fokuserer særligt på farvestoffer og hvad der gør, at nogle molekyler besidder egenskaberne til at kunne få en farve. Og allerede i den sidste video, der etablerede vi jo ligesom, at alle molekyler grundlæggende kan absorbere en eller anden form for lys, men det er særligt dem, der absorberer lys med bølgelængde i det synlige område, der ligesom er interessante. Det er det, der gør, at de kan få en farve. Og til ligesom at etablere det begreb, der vil vi gerne snakke om, at den excitation jo grundlæggende skal være fra sådan den laveste energitilstand i molekylet, grundtilstanden op til den første exciterede tilstand, det kalder man rimelig ofte med sådan lidt rimende sprog for homo-lumo-gabet, og homo og lumo står altså for highest occupied molecular orbital og lowest unoccupied molecular orbitals. Så det betyder grundlæggende jo, at vi ser på en situation, der ser sådan her ud. Altså, vi skal have en foton, der rammer en elektron, der hopper op i en højere skal, eller orbital, om man vil. Og det er så ligesom en elektron, der går fra homo op til lumo. Og det, som skal gælde, det er jo så, at den her foton, der rammer, den skal altså ligge i det område, vi har det synlige lys i her. Og det er der grundlæggende to typer af stoffer, der er særlig gode til. Men det er også meget vigtigt at vide, at der er masser af undtagelser til de to sådan regler eller sådan typer af stoffer. Men vi undersøger dem alligevel, fordi det giver stadigvæk et rimelig god sådan tommelfingerregels koncept om, hvorfor nogle molekyler, man kan regne med, optager lys og dermed får en farve. Første type af stof, der har den her egenskab, det er molekyler, som besidder store konjugerede systemer. Og konjugerede systemer er sammenhængende kæder af atomer, hvor i der indgår p-orbitaler. Hvis ikke man ved, hvad en p-orbitaler, så skal jeg nok dække det i en video på et lidt senere tidspunkt, og linke til den, når den kommer. Men ellers skal man sådan set bare vide, at det er noget, der findes i atomer, som laver dobbeltbindinger til hinanden. Så vi skal grundlæggende bare kigge efter dobbeltbindinger, og så se efter, om vi kan lave systemer, sådan så vi har atomer i lange sammenhængende kæder, som alle indgår i dobbeltbindinger. Typer af stof, eller grupper, der gør det, dem kalder man for kromofore grupper, og krom betyder jo farve, så det er ligesom de farvedannende grupper. Der findes også en anden type af forbindelser, som kan indgå i de her konjugerede systemer, og det er, hvis man har nogle frie elektroner, så kan man også smide dem op i nogle p-orbitaler og være med i den leg. Og nogle typer, der har nogle frie elektroner, kunne være nogle af dem her, dem kalder man for austochromgrupper. Og eksempler på det, det kan man se for eksempel i farvestofferne indigo og purpur. Og hvis man ligesom kigger efter, så kan man se, at rundt i benzenringene her, der har vi jo, man kan sige, dobbeltbindinger, som ligesom laver de her p-orbitalsystemer. Og så når man kigger rundt, så kan man faktisk se, at hele det her indigo-molekyle, det er sådan set bare et kæmpe stort konjugeret system. Og det samme gælder sådan set hernede i purpur. De to molekyler minder også meget om hinanden, men det man så kan se, der er forskellen, det er, at man kan sige, at purpuren er ligesom lidt større, den har de her bromatomer. Og bromatomerne der er sammen med nitrogenerne, med hydrogenerne på, altså aminerne her, jo nogle auxokromogrupper. Så man kan sige, farven bliver lidt anderledes i purpur, end den gør i indigo, og det er også reflekteret i baggrundsfarven, jeg har valgt her. Så det er sådan set den farve, som de molekyler de giver anledning til. Og de her konjugerede systemer skal som sagt være store, men hvad betyder det så? Der findes der den grundlæggende regel, at man kan bruge den sådan svageste kromoforgruppe, man kan kalde det, som er den her carbon-carbon dobbeltbinding. Og hvis man kan have mindst 8 af dem, så plejer man som tommelfingerregel at sige, så har molekylet nok en farve. Det betyder også, at har man nogle af de andre, så er de mere stærke, og så kan man måske komme afsted med lidt færre. Og det kan man godt se, hvis man kigger på nogle molekyler, der egentlig er ret ens. Så herover har jeg tegnet tre molekyler, A, B og C, og jeg har prøvet at indikere, at i A'eren her, hvis man tæller, hvor mange kromoforgrupper der er, så er der jo ligesom 3 i benzenringen her, og 3 i benzenringen her, og så en mellem dem, det giver 7. I B kan man se, at der er ligesom bare en mere, og i C'erne er der endnu en mere, så vi har ligesom 7, 8 og 9. Kigger man herop, hvor de har et absorptionspeak henne, så kan man se, at for de første to vedkommende, der befinder vi os sådan set ude i UV-området. Hvis man kigger på hele spektrummet, så er det selvfølgelig sådan lidt bredere, så sådan B'eren her, den har en meget, meget lille absorption også hen i et blåt lys, men man kan se, at når man rykker hen til C'eren her, så kommer man altså helt ind og har et peak inde i det visuelle del af spektrummet. Så det betyder altså i høj grad, at C'eren her, den har en meget klar farve, B'eren har en meget, meget, meget lille farve, fordi den kun har en lille tut, der stikker ind, og A'eren har altså ikke nogen farve overhovedet, og det passer med den her regel. Hvis man så prøver at introducere nogle andre typer af kromoforer hertil, så kan man se, at her molekylet D,
der har jeg dybest set taget molekyler af, og så skiftet dobbeltbinding mellem karbon ud med en dobbeltbinding mellem to nitrogener. Og det gør altså, at det her energiforskel i homolumogabet, den bliver endnu mindre. Og det betyder jo så, at vi rykker ind i det visuelle område, så D har sådan set også en meget tydelig farve og absorberer lys her omkring. Så man kan sige, at den vinder klart over A'eren og sådan set også over B'eren i dens absorptionspeak. Så jo længere kæde man er, jo længere sådan rødforskudt bliver man i virkeligheden, og jo stærkere kromoforgrupper man har, jo mere rødforskudt bliver man så også, som udgangspunkt i hvert fald. Så det var den ene type. Nu skal vi se på den anden type forbindelse, der er god til det her. Og det er overgangsmetallerne. Dem, der ligger helt fint herinde i midten af det periodiske system, som jeg ikke har snakket særlig meget om i nogle videoer, fordi de dybest set er ret komplekse. Og det de kan, det er, at de kan det samme. De har et homolumogab, der gør, at de kan absorbere synlig lys som udgangspunkt. Og det har de, fordi de har adgang til D-orbitaler i deres yderste skaller. Og de ligger altså tæt på hinanden i energi, sådan så det passer med det her homolumogab og det synlige lys. Det betyder også, at andre metaller, der har adgang til de her D-orbitaler, kan også nogle gange det samme, så man kan godt gå ud i nogle af de her postovergangsmetaller hernede i lanthanider og actinider og finde de samme ting. Hvordan det helt præcis foregår, det bliver nok en hel videoserie, men indtil videre er princippet sådan set bare det samme. Det handler om, at homolumogabet skal ramme på den rigtige måde, og det er der forskellige ting, der har indflydelse på. Først og fremmest selvfølgelig, hvilket metal man arbejder med, hvilke oxidationstal metallet er i, hvilken bindingsgeometri metallet har, og hvilke atomer metallet i øvrigt binder sig til. Og nogle eksempler kan man finde her. Hvis man fx har jern i oxidationstal 3 sammen med vandmolekyler, så har det sådan en fin gul okkerfarve. Hvis man har det i oxidationstal 2 i stedet for, så har man igen sådan en mere lys grøn farve. Har man det ikke i vand, men omringet af cyanidioner, og stadigvæk i oxidationstal 3, så bliver det sådan mere orange-rødt. Og har man så skiftet ud og lavet noget kobber og vand i stedet for, så er kobber to ioner i vand, de er blå. Så det er ligesom at skifte nogle af de her parametre, så kan man få rigtig mange fine forskellige farver. Der er selvfølgelig også nogle af dem, der er farveløse. Typisk hvis de ligesom er fyldt op i deres D-orbitaler. Og endelig med sådan de her typer af stof på plads, et lille kort ord om så at lave farvning. Fordi hvis man skal farve noget, så handler det jo virkelig så bare om at binde nogle af de her farvestoffer til et eller andet medium. Og hvis man skal gøre det i en opløsning, så er det sådan, at det er ganske lige til, så skal farvestoffet og opløsningsmidlet jo bare passe sådan polaritetsmæssigt med hinanden, så kan man få en væske, der er farvet, ikke? Det er mere kompleks, hvis det er fast stof, og det er jo typisk klædestof for eksempel, som man skal arbejde med, for der kan man så have bundet sit farvestof til klædestof, og det kan grundlæggende ske på sådan tre forskellige metoder. Enten kan man få dem til at reagere med hinanden, sådan så de ligesom er bundet som kobberlet fast til hinanden. Det kan også være ved, at der dannes intermolekylære ionbindinger eller hydrogenbindinger mellem, så de sidder godt sammen. Og så kan det også endelig være, hvis man bare kan fange sådan farvestoffet sådan lidt mekanisk i nogle fibre i klædestoffet. Og det er typisk det, man gør, hvis man arbejder med upolære farvestoffer eller klædestoffer, fordi så er de jo ikke i særlig god stand til at lave for eksempel ion- og hydrogenbindinger. Eksempel på det. Det kunne være, hvis man tager det her blå farvestof, eller tegnet blå farvestof, som hedder Direct Red 81, og binder det fast til cellulose, som findes i bomuld. Så kan man forestille sig, at den her sulfonsyregruppe, som ligesom sidder her og har smidt sin hydron, den vil jo rigtig gerne i kontakt med nogle af de her hydrogener, som sidder fast på nogle hydroxogrupper i vores bomuld. Så her kan man altså lave nogle sådan intermolekylære hydrogenbindinger mellem de oxygener, der er negativt ladet her, og hydrogenerne, der sidder i cellulosen. Og det kan man så selvfølgelig fortsætte, fordi cellulose er sådan en mega lang polymer, så den kan holde fast i en del på den her måde, og også holde fast i de andre grupper, der sidder her omkring. Så sådan kan man gøre det. Og det var det, hvad der var at sige for den her video. I den næste skal vi se på Lambert-Beers lov, og hvordan man kan bruge den til at bestemme noget om farvestoffer kvantitativt.